Hallo alle sammen. I dag vil jeg filme en vlog, og jeg skal mødes med Tilde, min veninde. Jeg er faktisk lidt forsinket, som altid. ADHD. Men jeg vil bare lige hurtigt vise, hvad jeg har på i dag. Fordi ja, det plejer jeg altid at gøre. Jeg har taget de her bukser på, baggy jeans fra H&M. Jeg ved faktisk ikke, hvad modellen hedder, men et eller andet med baggy, tror jeg. Så har jeg den her t-shirt på indenunder, som er sådan en lidt gennemsigtig t-shirt. Den er også fra H&M, og så har jeg taget en lyserød cardigan udover, fordi det blæser lidt i dag. Og den købte jeg faktisk i en genbrug, men den er fra Only. Så den er meget cute. Og så har jeg min Goya-taske, og så tager jeg min Plateau Ox på, fordi at det er ved at blive fall, kan man godt mærke. Ja, og klokken den er 14.26. Jeg skal faktisk være der 14.30, og jeg skal tage cyklen. Så jeg skal bare afsted. Det er den 24. august, lørdag, og det er fucking lang tid siden, jeg har filmet. Men det kommer der en længere forklaring på senere i videoen. Ja, jeg håber bare, I vil følge med. Ej, undskyld, jeg var så forsinket. Jeg kender dig, og jeg tænkte den. Ja. Altså, jeg sveder i røv, og jeg ved ikke hvad. Jeg magter ikke noget dag overhovedet. Men jeg var sådan, jeg skal Ja. skal ligesom... Ja, for første gang i sådan 100 år. Jeg føler mit pandehår. Altså, jeg er så træt af det. Men hvad, altså, er det nyt, eller har du bare ikke stylet det? Nej, men jeg prøver at gro det nu. Nå! Det er fordi, jeg har haft krise. Over dit pandehår? Ja. Så nu er klokken 17 allerede. Det gik fucking hurtigt. Det gik fucking hurtigt, men det er også bare, det er når man ikke skørt, har set hinanden i 8 år. Ja. Vi har vitterligt bare siddet og snakket på Ingolfs i... Ja, jeg kom klokken 45. Et kvarter forsinket. Flot, Kaja. Like always. Så nu følger jeg lige Tilde op til 5C. Og så skal jeg selv cykle hjem. Det tager mig kun sådan 9 minutter. Det er en cykel-error, at du sådan har forstået. Ja, men det er jo fordi, at det er gået op for mig, at det er en kæmpe omvej. Ja, at tage, taget offentligt. Ja, og tage til Amagerbro, for så at tage 5C. Altså det tager jo dobbelt så lang tid. Så planen er bare, at jeg skal hjem, og så har jeg lige kommet i tanke, eller Tilde hun, altså mit hår, det driller så meget, det blæser også. Tilde hun nævnte lige, at hun havde taget nogle billeder af sit tøj og lagt det op på Vinted. Og inspireret lidt. Så det er faktisk min tanke, at det vil jeg gøre i aften. Det er en fucking god idé. Og ellers har jeg faktisk ikke nogen planer andet, end jeg skal have noget mad på et tidspunkt. Men det finder jeg ud af. Men ja, det er bare status. Så nu har Tilde lige taget 5C, og så vil jeg cykle hjem af. Wow. Det er lidt svært at cykle og filme. Og det vil jeg heller ikke gøre. Jeg vil heller ikke råde det til nogen, så jeg lægger mit kamera nu. Så nu er jeg kommet hjem, og jeg var lige et hurtigt smut forbi Rema for at købe en energidrik, fordi at Rema, eller min Rema, har fået this one. Så jeg er lidt svedig i ansigtet, så man kan fornemme det. Men de har fået den her Monster. Jeg hedder faktisk ordet Monster. Den her Monster med, ja, hvad er den med? Bad Apple. Anbefaling, hvis man godt kan lide lidt syntetisk, sådan æble. Så ja, og har ligner et bumpet lokum faktisk på mit værelse. Faktisk min seng. Fint nok. Sådan alt det her rod og rod. Så jeg skal også lige have ryddet op. Så ja, det skal jeg have gjort, men jeg skal også over med panten, fordi at, ja, det lovede jeg min mor gør i dag. Og så skal jeg også lige fortælle jer, hvorfor at jeg ikke har filmet i 100 år, faktisk siden jeg blev, eller at jeg havde vogntur. Fordi det er der en ret så god grund til. Jeg vil også sige, at jeg selv har været lidt doven, men ja, det tænker jeg lige at fortælle om, når jeg er tilbage
fra at have afleveret pant. Men det var vildt hyggeligt med Tilde. Det er lang tid som mig og hende har siddet ned sådan på en café og fået noget at drikke og snakket sammen. Så det var vildt hyggeligt. Og så tænker jeg faktisk, det kunne være ret sjovt, fordi at jeg har set, at nomineringerne til Simba-prisen er kommet ud, så man kan stemme. Og jeg tænker, det kunne være ret sjovt, at I kunne se, eller sådan, se hvad det er, jeg stemmer. Det tænker jeg bare kunne være ret sjovt, så det tænker jeg også, jeg skal have gjort senere. Jeg har jo selv en drøm om at kunne leve af at lave content. Det har jeg faktisk altid drømt om. Jeg ville rigtig gerne være YouTuber, da jeg var lille. Og jeg har også snakket om det her før, og det er derfor, at jeg sådan er startet nu. Fordi at nu er jeg bare sådan, jeg er gået ud af 3.G. Jeg tænker, bedre sent end aldrig. Altså jeg synes bare, at man skal springe ud i de ting, man gerne vil, og det er også derfor, jeg selv er startet. Fordi jeg havde en periode, hvor jeg synes, at det var måske lidt pinligt, og sådan, ja, tænkte over, hvad folk ville sige til det, og sådan synes om det. Men jeg ved, at dem, jeg har omkring mig, støtter mig i hvad end jeg laver. Jeg har jo bare sprunget ud i det. Og jeg vil også sige, det er jo ikke fordi, at jeg er virkelig, Det er ikke fordi, at jeg er måske den bedste til at filme. Fordi jeg føler lidt, det er en proces. Altså jeg føler, at de første videoer, jeg lavede, der var jeg meget nybegynder. Altså jeg kunne godt mærke, at det var underligt at snakke til et kamera. Hvor nu har jeg det helt anderledes. Altså jeg føler, at det er meget nemmere og sådan mere normalt for mig. Men jeg har jo en drøm om at kunne leve af det en dag. Det kunne være mega fedt, hvis at I gad at gå ned og trykke subscribe. Fordi at det vil hjælpe mig mega meget. Tak til alle jer, der har gjort det i forvejen. Det er jeg så taknemmelig for. Det er virkelig noget, jeg sådan virkelig gerne vil lave i fremtiden og blive ved med. Husk at gå ned og subscribe, fordi jeg kan også se, at der er mange af jer, der ser mine videoer og ikke har subscribet, så det vil være en kæmpe hjælp, hvis I gad at gøre det. Og så husk at like videoen. Så nu er jeg hjemme igen. Jeg har lige skiftet outfit sådan 100 gange, fordi jeg har det sådan med tøj, sådan når jeg er hjemme. Sådan, jeg kan ikke have noget, der sådan, sidder tæt på min krop. Og som jeg nævnte før, så skal jeg rydde op på mit værelse. Og jeg tror, at jeg starter med lige at rydde lidt op på bordet. Jeg har faktisk allerede ryddet lidt op. Det så lidt værre ud før. Så ja, og jeg har også lidt overvejet, om jeg i aften skulle tage over og træne. Bare fordi, at jeg er kommet ret meget ud af min fitnessrytme. Hvilket er fucking irriterende, fordi jeg var derovre forleden, og jeg kunne bare mærke, hvor svag jeg var blevet af at holde den pause. Jeg har nærmest ikke trænet sådan siden før eksamensperioden, og det er jo lang tid siden nu, ikke? Men jeg var derovre forleden, og jeg kunne bare mærke, at jeg var blevet svag. Så sådan, jeg kan mærke, at jeg skal lige i gang igen. Så det vil jeg virkelig gerne gøre. Så det overvejer jeg lidt. Det tror jeg faktisk, jeg gør, fordi jeg kunne seriøst mærke, hvor godt det var for mig at komme over og træne. Sådan, det giver virkelig noget. Jeg vil egentlig lige fortælle, hvad grunden er til, at jeg ikke har filmet siden studenterkørsel. Og grunden til det har været, at jeg har jo været til nogle gilder, og jeg var til min veninde Millas studentergilde. Der havde jeg mit kamera med, fordi jeg har det oftest med i tasken, så jeg har mulighed for at tage billeder og videoer, hvis jeg har lyst. Så det havde jeg liggende i min taske, og jeg havde med vilje lagt min taske sådan over et hjørne. Jeg havde lagt min taske et sted, hvor der så har stået en sommersby, som så er væltet ned i min taske på en eller anden måde. Der er nok en, der har kommet til at puffe til den, så den har ligget og løbet ud i min taske. Hvilket vil sige, at alle mine ting i min taske blev gennemblødt af sommersby og mit kamera. Og det lå egentlig i sådan en toilettaske-ting, for at mit kamera bare skulle være lidt beskyttet sådan i min taske, så den ikke fik ridser og sådan noget. Men jeg havde ikke lige tænkt scenariet i, at der ville være noget, der løb ud. Ja, mit kamera det blev ødelagt. Jeg fik det sendt til reparation. De sendte det så videre til Sony. Egentlig svar på, at det var blevet sendt videre. Det nok var en lidt længere proces.
Men så tilbød de så, at jeg kunne få, altså af min forsikring, at jeg kunne få nogle penge, et tilskud til et nyt kamera. Så skulle jeg så betale resten. Det fik jeg så heldigvis af mine forældre i fødselsdagsgave. Heldigvis. Fordi det er alligevel ret mange penge, synes jeg. Så jeg har fået et sprit nyt kamera. Det er den samme model, men en nyere model. Hvis I har lagt mærke til det endnu, så linsen, den er mere sådan wide angle. Eller sådan, man kan se meget mere i baggrunden. Det synes jeg bare er fedt, fordi jeg synes ofte, at når jeg holdt mit kamera sådan her, at det så var meget tæt på mit ansigt. Så det er en af grundene til, at jeg ikke har fået filmet, og så har jeg simpelthen bare holdt ferie. Og det er virkelig meget for dårligt af mig, at jeg ikke har fået filmet nok. Eller overhovedet fået filmet. Det er egentlig bare svaret på, hvorfor jeg ikke har fået filmet. Jeg har haft fået ødelagt mit kamera. Og været doven. Og det tænker jeg, at mange kan relatere til, at man lige sådan skal ind i det igen, når der er sådan en periode, sådan, hvor man rører ud af det. Og jeg har jo sabbatår nu, og folk er begyndt på jobs og sådan noget. Og jeg er også ved at finde ud af det. Ja, og ellers så har jeg faktisk ikke rigtig nogen planer. Men jeg tænker, at der er mange, der kan relatere til at være færdig med gym, og så bare sådan ikke vide, hvad det er, man skal og vil. Altså for mig har jeg det rigtig svært ved at starte nye steder og starte sådan på et job. Jeg føler nogle gange, at jeg kan være alene med følelsen om, at det er rigtig uoverskueligt at skulle starte med noget nyt. Skulle møde nye mennesker og skulle lære noget nyt og skulle have et nyt job. Det er meget grænseoverskridende for mig at skulle de ting. Så hvis der er nogen, der sidder derude og har det på samme måde, så er I ikke alene, fordi jeg har virkelig haft svært ved sådan at skulle, bare tanken om, at jeg skulle have et job, sådan gjorde mig virkelig utilpas. Man bliver nødt til at springe ud i det, og man skal jo tjene sine penge på en eller anden måde. Men ja, jeg vil lige gøre rent på mit værelse. Ja. Så nu synes jeg faktisk, jeg er tilfreds. Men lige nu så synes jeg, at allerede det er forbedret. Jeg skal alligevel ligge i min seng snart, så jeg gad ikke at ræde den helt. Men jeg har lige tændt på det der Starlight over hjørnet. Nu vil jeg faktisk stemme til Simba-prisen. Men ja, det kommer lige op på, eller så I kan se det, hvad jeg stemmer på. Så vi siger Simba-prisen. Dut. Hvordan er det, man stemmer? Dem. Okay. Lige krydser her. Okay. Årets virale hit. Prisen Årets virale hit går til den danske content creator profil, som i de seneste år har skabt det bedste og mest iøjnefaldende værk på de sociale medier, som er blevet set og delt af mange. Christine Slot for Livet på gården. Jon Vejlemann for Rover Freestyle, fucking grineren. Broliver med cykler fra Børkop til Sahara. Firose for Eras Tour og Amanda og Christian Aula-beskeder. Der synes jeg 100% at det er Broliver med cykler fra Børkop til Sahara, fordi det er sygt. Jeg synes i hvert fald 100% at han fortjener at vinde den. Jeg kan også godt lide Christine Slot, men jeg føler, at Broliver det er lige next level at cykle fra Børkop til Sahara. Det skal han have credit for, så vi stemmer på ham. Og sjoveste creator, Sinan Türkman, Mathias Bak, Max Mønster, Crew, Johnny Gade. Og min guilty pleasure, det er Johnny Gade reaktionsvideoer, og jeg synes, han er fucking grineren. Så 100% Johnny Gade. Food creator. Jeg ser ikke rigtig noget mad-content. Jeg har set Kasper Dromme, og jeg har også set ham, Jakob Jørsholm, der har taget nogle content creators med ind og lave mad. Og det synes jeg var ret nice. Så jeg synes, at han skal vinde.
Så er der årets parent influencer. Amanda og Christian, Mie Isaksen, Louise Marlene Hansen, Mor og Far Mønster og Trisse 1989. Der synes jeg, den er faktisk vildt svær, fordi Amanda og Christian, cute. Mie Isaksen, også cute. Louise Marlene Hansen. Og på Louise Marlene Hansen. Så der er årets iværksætter. Gustav Toft, Lakserytteren, Jakob Jørsholm, Dingo, Lou Living. Jeg ved godt, at Lou Living hun også vandt den sidste år. Men jeg synes godt, hun kan vinde den igen. Eller vinde den igen. Også fordi jeg har ikke rigtig... Sådan, jeg ved ikke, hvem de andre er helt. Så jeg stemmer Lou Living. Årets Beauty Creator. Der synes jeg faktisk 100% af Makeup by Mikkel skal vinde. Og jeg havde faktisk også skrevet ham ind som det der, man kunne taste ind til, hvem der skulle blive nomineret. Som ham stemmer vi på. Årets gennemførte indhold. Christine Slot, Agnes Marie Frey, Sonja Lovdal, Jeppe Ølgaard, Rasmus Brohave. Der synes jeg, at Rasmus Brohave han skal vinde, fordi der er altid fucking god kvalitet. Og det er det, jeg sådan tænker, når jeg tænker gennemført indhold. Jeg har hørt, da jeg har set nogle af hans podcasts på YouTube. Og vildt nice, så man kan se, der er lagt virkelig meget, mange kræfter i det. Så Rasmus Brohave. Så er der årets brug af stemme. Der er Michella Meyer Morsi, Josefine Living, I don't know, Malle Rimer, Agnes Marie Frey og Jack Style. Og der synes jeg faktisk, at Agnes Marie Frey synes jeg skal vinde den her. Fordi at jeg synes, det er nogle vildt fede videoer, hun laver. Og hun snakker om nogle ting, som er ret private, men kan være relaterbart for mange. Jeg synes, det er meget fine videoer. Og hun har altid nogle gode ting at sige, kloge ting at sige, meget reflekterende, og får en til sådan, det sætter nogle tanker i gang, så jeg synes 100% hun skal vinde. Så er der årets gamer. Der må jeg sige, jeg er ikke så meget gamer-typen, jeg ser ikke rigtig gaming-videoer. Jeg så Robin Samse, da jeg var lille. Low-key bare jeg stemmer på Johnny Gade, fordi han er den eneste, jeg sådan rigtig ser videoer af. Okay, årets upcoming creator. Anna Brynald, William Brø, Gamer Mikkel, Nomi og Loke, Toby og Camilla. Der synes jeg, at Nomi og Loke skal vinde den, fordi de har lavet nogle ret fede videoer. Og jeg tror også, at de bliver ret store. De får lige en stemme fra mig af. Så er det årets YouTuber. Og det er de lidt sværere kategorier, det her. Jeg synes jo, Morten Mønster, han laver nogle vildt grineren og gode videoer. Men jeg synes, Paluk og Mommy laver nogle vildt fede rejsevideoer. Natasha Vind, hun laver jo rigtig gode vlogs, og hende har jeg set i lang tid. Og jeg synes, den er virkelig svær, faktisk. Okay, hvis man udelukkende skal kigge på YouTube, så vil jeg sige, at Paluk og Mommy, de er jo nærmest kun på YouTube. Jeg har ikke rigtig set dem på andre platforme. Ej, jeg ved det virkelig ikke. Fuck, det er svært. Okay. Hvad ser jeg mest? Jeg ser jo mest Natasha Vind, vil jeg sige. Ej, det gør jeg jo ikke. Men det er også fordi, hun poster nærmest hver dag. Jeg siger Paluk og Mommy i årets YouTuber, fordi at man kan se, de lægger mange kræfter i det, og rejser hele tiden og filmer hele tiden. Så der er årets Instagrammer, Anders Hemmingsen, Louise Marlene Hansen, Signe Krav, Louise Benson og Josefine Simone. Og der er ikke rigtig nogen tvivl, det er Melissa Benson. Hun vandt den også sidste år, og hun fortjener at vinde den igen, fordi hun er skøn. Så der er årets TikToker, Mathias Bak, Kasper Mus, William Brø, Kristin Osk, og Det er for mærkeligt. Jeg giver den til Det er for mærkeligt, fordi de er meget grinerne. Årets Twitch-streamer.
Roasted Toast, Mathias Hjort, Marie Watson, Rasmus Søndergaard og Jack Style. Der vil jeg give den til Søndergaard, fordi det føler jeg bare... Jeg føler lidt, det er hans år. Årets Content Creator, Rasmus Søndergaard, Palle Gumami, Broliver, Morten Mønster, Prodigy. Og jeg synes, at årets Content Creator, det er dem, der er på sådan alle platforme. Og der vil jeg sige, at jeg synes, Søndergaard, han klarer det rigtig godt med både at være på Twitch, YouTube, you name it, TikTok. Så jeg stemmer på Rasmus Søndergaard som årets Content Creator. Så siger vi stem. Det synes jeg meget grineren lige at vise, hvad jeg havde holdninger til det. Så nu er klokken 8:09, og jeg vil tage op og træne. Centeret lukker klokken 10, så jeg bliver lige nødt til at tage afsted lige om lidt. Heldigvis bor jeg sådan der 30 sekunder væk fra centeret, så no stress. Men jeg vil bare lige vise, hvad jeg havde på. Jeg har bare taget min Gymshark sports BH på og joggingbukser for Jørnes, fordi jeg magter sgu ikke have nogle shorts eller stramme leggings på. Og jeg skal også over og træne overkrop. Hvis der ikke er nogen, så kan jeg måske filme noget. Og jeg tror egentlig low-key bare jeg tager min telefon med og filmer på den. Så ja, jeg skal lige have mine høretelefoner med. Jeg tager bare lige en eller anden hættetrøje ud. Og jeg skal træne bryst, skulder og tricep. Og det har jeg ikke trænet i meget lang tid, så jeg tror, jeg er rigtig, rigtig svag. Men det bliver spændende at se, hvordan at det kommer til at gå. fik nået det nærmest hele. Jeg glemte at filme en øvelse. Men jeg tænkte, det gik. Jeg ved ikke, om I kan se mig lige nu. Men ja, klokken er 10 lige om lidt. Så
os.